I dag skal vi prøve noget rigtig sjovt. Vi er taget til Shantou, hvor vi skal til et event med rigtig flowing banquet, eller liu shui xi, som de kalder det her på kinesisk. Det her det er indgangen, og allerede den er ret fed. Og som I kan se, så er det med traditionel Chaoshan arkitektur. Sådan en lille gyde her, eller hvad man skal kalde det. Mega flot dekoreret herinde. Lille båd med Chaoshan kødboller, og her kan man se, hvordan de traditionelt har lavet det. Ved at have noget kød på sådan en stup her, og så har de sådan nogle køller, eller hvad man skal kalde det. Så står de bare og hammer på det, indtil det bliver helt blødt og blandet sammen. Og her i Chaoshan, der er de kendt for at have noget af det bedste oksekød i hele Kina. Og specielt deres kødboller er de rigtig kendt for. Og deres første ret, det ligner noget dimsumagtigt her. Jeg ved ikke engang, hvad der er inde i, men lad os se, om den går. Jeg tror, det er noget svampe og noget kød derinde i, og så med noget meget specielt sovs. Meget lækker faktisk. Så får vi næste ret her, det ligner nogle reje kødboller og noget torskekødboller, tror jeg. Det er mega god. 10 ud af 10. Her kommer næste ret. Second omgang. Prøv at se, hvor mange der står og filmer det. Sindssygt det her. Så det her, det er gåsekød. Det hele her, de har både hovedet af gåsen, og så har de også foie gras, altså leveren, og kødet fra hele gåsen. Jeg ved ikke, om jeg kan få det hele med i videoen, for der var virkelig mange forestillinger og en masse mad undervejs i det her event, men det var